I dag løber 100.000 skoleelever over hele landet med i Team Rynkeby skoleløbet. De gør det for at støtte børn med kræft gennem Team Rynkebys indsamling til Børnecancerfonden. Freja har været i behandling for lymfekræft i 8 måneder, men i dag er hun tilbage hos klassekammeraterne i 6. klasse. Da jeg fik at vide, at jeg havde kræft, der synes jeg, det var rigtig chokerende. Det var ikke lige noget, man havde regnet med. Men jeg tænkte bare, at det var noget, der skulle overstås. Det skulle jeg bare igennem. Jeg kan godt huske, at vi fik at vide, at Freja hun blev syg. Der var rigtig mange, der var meget ked af det, og der var også nogen, der begyndte at græde, fordi de var så bange, og de fik et stort chok. Jeg savnede mine kammerater og mit normale liv, det jeg gik fra. Frejas klasse har fulgt hendes behandling tæt. De er med et projekt på Rigshospitalet, støttet af Børnecancerfonden, som hjælper det syge barn med at bevare kontakten til kammeraterne i skolen. Blandt andet gennem en ambassadørordning. Da jeg var derinde og besøgte Freja, der synes jeg, at det har været sjovt, og der er mange aktiviteter derinde. Jeg var for eksempel med inde, og jeg fik sådan noget sygehustøj på, og jeg fik lov at få taget min puls sammen med Freja, og jeg har prøvet en masse ting sammen med hende. Og det er rigtig dejligt at komme ind og se, hvad det er for noget, så man ved, hvordan hun har det. Jeg synes, det har været fedt at have Asta og Asbjørn med på Rigshospitalet, så man har haft sådan en lille kontakt mellem sig selv og skolen. Jeg er blevet overrasket rigtig meget med at se, hvordan de kurerer børn derinde, og hvordan de genoptræner. Før Freja, der kendte jeg slet ikke nogen, der havde haft kræft. Og det betyder, at jeg har fået et helt andet perspektiv på situationen nu. Børnecancerfonden er en privat fond, der samler penge ind til forskning i kræft hos børn, og som støtter børnene og deres familier med blandt andet forkælelseslegater og rekreationsophold. Det er dette vigtige arbejde, som Team Rynkeby og tusindvis af danske skoleelever i dag er med til at gøre muligt. Jeg synes, det er meget godt og faktisk bedre, at børn hjælper børn, i stedet for at voksne hjælper børn. Jeg tror bedre, at børn kan sætte sig ind i at have børnekræft, fordi det er også anderledes end at have voksenkræft. Tusind tak!